Jeg kan lugte det, kan man. Det lugter af sæbe, som de skal. Det har vi andre også. I skal da have nogle gaver, hva? I skal I. Ej, Linus. Ej, flot kæft, det er jo helt træ. Det er vel ikke fra vores have. En stor. Linus eller Linus? Du ligner Linus, ja. Det skal du have. Det er en rigtig julemand. Det er jo den rigtige julemand. Ej, bliv herinde, Linus. Linus. Det er da, du skulle måske overveje for langt for. Ja. Der er så mange gaver hernede, synes jeg. Den lille. Det må være dig igen, hva'? To gange i spræk. Så hvad siger man så, Lise? Ja. Der er så mange gaver. Det er du bruge en dømte, julemand. Det er svært, det er det. Ja. Sådan, ja. Det må være dig, ja. Hvad siger man så, Sonja? Ej, det ligner også en Sonja-gave. Ja. Det ligner en Sonja-gave, ja. Prøv at se skægen, den er rigtig godt, ikke? Det er sådan, at jeg har taget Linus. Hov! Linus! Ej, hvor godt. Det er da for meget. Det må være til den lille. Det er mig. Det er mig. Det ved jeg ikke. Det er vist noget med det til jule. Men det her til jule. Faktisk til parkleje. Ja, noget af til parkleje. Så kommer det her. Det tror jeg ikke. Det er her. Ej, hvor sejt, mand. Og frugt. Det må være til. Ja. Jeg håber ikke, hun er mere frugtbar. Nej, tak. Det er Tænker du har så god tid, julemand? Det er en af de tunge afleveringer her. Ja, det må det være. Det er ikke nemt at være post i dag. Nej, det er ikke. Så kommer man af med en lille mad. Ja, det er selvfølgelig altid noget. Ja, du kommer lige fra Nissebanden. Ja. Det er ikke
fucking træ, I har her. Det må jeg sige. Det er også det, det skulle være. Åh, tak. Ej. Ja. Ej, nogle ører. Nå, så må jeg videre og se, om der er nogen, der er lige så artige som jeg, som skal have så mange gaver. Ej, tak for besøget, julemand. Vi ses måske til næste år. Ja, det håber vi. Det er ordentligt. Ej. Den julemand var høj.